Det er fordi, jeg har været for meget væk. Altså, jeg er kursuskonsulent, og jeg rejser hele tiden. Nu op, Nina. Men jeg har ikke været hjemme. Altså, min fornemmelse med Stine er nu, at... Altså, jeg oplever, at der er noget, hun gerne vil fortælle mig. Fortæl hvad? Ja, det er bare en fornemmelse. Men altså, der er noget, hun gerne vil af med. Så det skal nok komme. Hvad tænkte du? Nogle gange så tænker jeg, at jeg er en skolepige, der aldrig har bollet. Og så er der den her voksne mand med skægstubbe. Og han lugter grimt. Og han er grov. Og jeg kan ikke lide det, og så kan jeg alligevel godt lide det lidt alligevel. Så er det dig. Hvad tænker du på? Jeg tænker ikke på noget. Jeg tænker på dig. Hold kæft, hvor det er rigtig fandt, skal sige. Sådan er det. Nu har du fået mig til at fortælle alt muligt. Nu er jeg syg i låget, og du tænker kun på mig. Jeg kan jo ikke for det, jeg synes, du er pisse. Nej, hvor du lyver. Du er aldrig der. Jeg griner, for jeg er dårlig samvittighed. Vi gør, hvad vi kan, Nina. Hun ligger lige inde på sit værelse. Jeg har nærmest vendet mig til at have en datter, der har det af helvede til. Lægen sagt, at hun skal ligge nede, indtil hun skal føde. Nå. Så jeg skal afsætte hendes hold. Jamen, held og lykke med det. Og hvad for et hold kunne du tænke dig, Henrik? Jeg kunne ikke rigtig tænke mig noget med det. Kunne jeg altså ikke. Kom. Så giv mig det, hun har tirsdag formiddag. Og? Ja, jeg skal afsætte alle hendes hold, ikke? Kom nu. Tirsdag og torsdag formiddag. That's it. Hvad så med børneholdet? Jeg har ikke tid til mere, ven. Det har jeg simpelthen ikke. Bare for den en gangs skyld. Du må spørge en anden. Nå, så spørger jeg Pede. Han er også lidt yngre, end du er. God idé. Nu har jeg renset med alle sammen. Ja. Pisseklamme. Hør lige her, Pede. Hvorfor taler du så pænt til mig? Fordi jeg har en god opgave til dig. Altså, hvis det er det der med Pernilles hold, så nej. Ved I hvad? Det er mig, der er chef. Det er jer, der er ansat. Der er ikke noget, der hedder nej. Ja, så nej, tak. Hej, drenge. Hej. Kan I lige stoppe det der? Kom nu. Der er nogen derude efter dig. Efter mig? Ja, der er en far, der har glædet sig over sin undervisning. Hans søn vil ikke svømme her. Er det min skyld? Jeg bare gerne have en nøds. Jamen, ja, selvfølgelig, altså. Og sko ryger rygte, ikke også? Så fik vi en klage til dig. Stine? Ja? Ikke noget. Jeg er hjemme. Kan du snakke med hende om den fest? Er hun på sit værelse? Jeg har prøvet at svare en nej.
ikke sige til hende, at hun i hvert fald skal prøve at gå derover? Hun vil virkelig ikke, Nina. De kommer kl. 7. Kan du ikke få det til at lyde lidt højere? Jo, det kan jeg sgu da sagtens. Hvor blev du af? Jeg var bare lige oppe og snakke med Stine. Hvorfor? Må man ikke snakke med Stine, eller hvad? Jo. Hun er bare ikke så fuld af samtaler for tiden, så det er da bare skønt at høre, hun har nogen i sig. Okay. Jeg tror sgu ikke, jeg snakkede med mine forældre, fra jeg var 14 til jeg var 18. Jeg har ikke snakket med min far, siden jeg var 16. Så, nu drikker vi lige det her. Skal? Tak. Må man sige tillykke med I sammen igen, eller skal man hellere holde sin kæft? Jeg tror bare, man holder sin kæft. Hold kæft, Peden. Hold kæft, Pernille. Ja, hold lige kæft. Stop, Thomas. Det er Henrik. Hej. Hvad? Ja. Undskyld. Det behøver du ikke at sige. Hun sagde det til skolepsykologen. Skolepsykologen kørte hende så afsted. De har lavet noget, der hedder en midlertidig tvangsfjernelse. Hvor er hun? På noget, der hedder Sønderborg. Det er en eller anden institution. Hvad skal der ske nu? Nu har de anmeldt det til politiet. De skal så afhøre hende. Finde ud af, om der skal rejses tiltale, eller hvad? Du skal ikke sige det. Jeg ved det godt. Henrik. Jeg ved, du ikke har gjort noget forkert. Hvorfor visker vi? Det ved jeg ikke. Det føles bare rart. Jeg kører. Har du tænkt dig at tage på arbejde? Ja. Jeg har et hold lige om lidt. Stine sidder på en eller anden institution, og du har tænkt dig at tage på arbejde? Det er lige så godt som at sidde her, ikke? Skal jeg så også tage på arbejde? Tjej. Hvorfor ikke?
mødet? Hvad? Du vil ikke klage hende? Ja. Hej. Henrik. Ja, der har været en klage over dig, Henrik. Ja, det kan jeg forstå. Det synes jeg lige, at vi skulle snakke lidt om. Ja, værsgo. Altså, Jonathan kom grædende hjem sidst, og nu vil han så ikke gå til svømning mere. Ja, det er åbenbart kom til at presse ham over hans egne grænser og få ham til at springe i for tidligt. Ja, altså det vi prøver på, det er at få dem til at våge mere, end de tror, de kan. Det kan ikke være meningen, de skal komme grædende hjem. Nej, jamen jeg er utrolig ked af det, sådan. Men det er meget sjældent, det sker. Så skete det så her. De skal ikke komme grædende hjem. Kan vi ikke bare sige det sådan, at Henrik vil være mere opmærksom på, at den slags ikke sker i fremtiden? Hva? Og i øvrigt så har Jonathan jo gjort så store fremskridt af, at jeg vil da være ked af det, hvis han holder op nu. Henrik? Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Altså, gider du godt at følge med i den her samtale? Ja, jamen det gider jeg da godt. Det er tit, det kan være meget svært, men de børn, der ikke siger så meget. Det kan være svært at vide, om det er for meget eller ej. Nu er skaden jo sket. Jeg skal nok tage mere hensyn til Jonas, det vil jeg godt love. Altså, han hedder Jonathan, det... Ja, undskyld, Jonathan. Nu vil jeg love jer noget, hvis I kigger ned i den dybe ende. Dernede der er vandstanden 3,80 meter. Jeg lover jer, inden vinteren den er forbi, så springer I dernede med begge ben, og I har et skønt vand. I kan tage det helt stille og roligt. Kom, kan det stille og roligt frem. Ingen af jer bliver tvunget til noget, som I ikke har lyst til. Får vi ikke kokbæller eller svømmevinger på det dybe? Nej, det gør jeg ikke, fordi kort, det forhindrer I at opdage vand. Vi skal ligesom finde ud af, hvad der I kan, og hvad I ikke kan i vand, så... Nu stiller I jer med bøjet ben og gør jer selv julebenet. Ligesom skib og skræk. Kig på Pede. Kig på Pede og gør ligesom Pede gør lige nu. Lav nogle gode, kraftige skåle med hænderne, og så bevæg dem frem og tilbage. Sådan. Ja, det er godt bevæget. Hvad siger du, at jeg skal skrække med julebenet? Hvad? Du siger, at jeg skal skrække julebenet. Det er han sgu da ikke. Han er sgu da julebenet. Ja, han går sgu da bare sådan lidt under. Jeg er ikke julebenet. Det var bare sådan lidt lavt. Vi skal ikke have så julebenet, som man overhovedet kan være. Sådan er det. Eller vi lugter julebenet. Prøv lige at få, ja, så skov det lidt mere forbi ørerne. Det er rigtigt. Goddag, vi kommer fra Kriminalpolitiet. Er du Henrik Christoffersen? Ja. Henrik Christoffersen, klokken er 11:35, og du er anholdt for overtrædelse af straffeloven. Jeg skal bede dig om at tage noget tøj på og følge med til afhøring på stationen. Din datter har rettet en alvorlig anklage mod dig. Jeg skal informere dig om, at du ikke har pligt til at udtale dig til politiet, og du har ret til at få beskikket en forsvarer. Jeg kan godt lige have lov til at ringe til min kone. Din kone er også på vej På vej. til afhøring. Hvorfor skal hun afhøres? Tag nu bare lidt tøj på, Henrik. Hej. Hej. Vi ses. Ja. Hvad vil jeg tømme lommerne?
Har du et ur? Deres navn? Henrik Kristoffersen. CVR-nummer? 1406 62 01 91. Og din adresse? Engelskesgade 32 2100 København Ø. Venlig løft armene. Tak. 100 kroner. Det er jo inde i skoene. Ja, så er det den vej. Ja, så kan du sidde der. Alina her? Ja, hun sidder sammen med en anden kriminalassistent. Det er klart, at vi bliver nødt til at rykke ud, når jeg hører om sådan noget her, men det er altså også vigtigt, at forstå Stine. Hun har det meget svært. Hvordan? Jamen, hun har haft det svært, siden hun var 10-11 år. Jeg kan huske meget, Nina, vi taler om, at det ville blive nogle hårde år at komme igennem. Og at hun har løjet før, det ved jeg ikke, om I ved. Hvad er det for nogle ting, Stine har fundet på? Jeg er hendes far, og jeg elsker hende. Det skal du altså lige huske at få med i din fine rapport. Men hun har det svært, og hun har før fundet på alt muligt. Ja, så langt er jeg med. Men nu vil jeg gerne høre, hvad det er for nogle ting. Kender du den der gamle vittighed med, at man møder en mand, og så spørger han, nå, er du holdt op med at slå din kone? Ja, den kender jeg godt. Og hvis man så siger ja, så indrømmer man, at man har gjort det, og hvis man siger nej, så indrømmer man, at man gør det. Er du holdt op med at gå i seng med din datter? Skal vi prøve at vende tilbage til Stine og de ting, hun har løjet om tidligere? Jeg ved lige præcis, hvordan det her ser ud. Hvordan ser det her ud? Det er ligegyldigt, hvad jeg siger, så kommer jeg til at virke skyldig. Hvis jeg laver sjov, så er det fordi, jeg spiller smart, og hvis jeg tuder, så er det så fordi, jeg er afsløret. Jeg er ikke sådan en. Undskyld mig lige noget bag. Det, der sker nu, er, at du vil blive fremstillet for en dommer, og så vil vi kræve dig varetægtsfængslet. Hvad vil I? Vi vil kræve dig varetægtsfængslet, indtil din sag kommer for retten. I smider mig i fængsel? Fortsætter bare lige ud til trappen. Op her.
står vi op. Du skal tage stilling til, om du vil sidde i frivillig isolation, eller om du vil ned på en almindelig afdeling. Ja, det har jeg forstået. Ja. Det er nok bedst, du bliver, ikke? Hvad er det bedst, du bliver? De andre indsatte spytter i jeres mad til at skære sønder sammen. Ja. Hvem? Ja. Ja, der har gjort noget med børn. Nu har jeg jo ikke gjort noget. Jeg er anklaget for at have gjort noget. Men de er ligeglade, om jeg har gjort det eller ej. Det tæsker jeg bare. Er det sjovt? Hvilket? Du fryder dig ved tanken om det. Jeg aner overhovedet ikke, hvad du snakker om. Skal vi ikke bare sige, at jeg bliver her? Ja. Jeg vidste ikke, hvad du havde lyst til, så jeg købte bare nogle forskellige kager. Det er fint. Tørkager, eller jeg ved jo ligesom, du ikke er til flødeskum. Jeg kom til at købe 3, jeg ved ikke hvorfor. Jeg kunne ikke bestemme mig. Du først vælger. Pede ringede og spurgte, om han måtte besøge dig. Det må han ikke. Hvorfor ikke? Fordi det må han bare ikke. Har du lyst til, at vi ligger os lidt? My wallet. I said, are you? Ja. Nu skal du høre, Henrik, det er sådan, at anklagemyndigheden har besluttet at rejse tiltale. Men jeg har aftalt med politiadvokaten, at vi fremskynder sagen. Det er vist i alles interesse. Så det hele kommer til at køre som en domsmandssag. Det vil sige, at der bliver ikke noget med 12 nævninger i et eller andet stort cirkus. Det bliver bare 1 dommer og 2 domsmænd. Og højst sandsynligt, så kan vi få det hele overstået i løbet af et par dage med bevisførsel og vidneudsagn og så videre. Så slår det selvfølgelig af med, at dommen falder. Men altså, i værste fald, der står det til 2 år, men så snakker vi virkelig også i værste fald. Kan alle muligt komme ind og glo? Nej, vi har tænkt os at begære lukket dør. Altså lige bortset fra selve domsafsigelsen. Hvad med pressen? Hvordan lige med pressen? Ja, det er sådan noget, de skriver om i aviserne, eller hvad? Nå, nej. Altså jo, så skulle det være en kendt tv-verden noget, men altså... Nej, altså den her slags er der alt for mange af, så det gider jeg ikke skrive om. Ja, er noget, der lyst til at spørge om, Henrik? Er der ikke noget, du gerne vil spørge om? Mig? Ja, er der ikke noget, du har lyst til at vide? Nej. Vil du ikke gerne vide, om jeg er skyldig? Jo, men det er jo slet ikke mit bord, Henrik. Altså, jeg skal bare sørge for, at hvad der taler for, at du ikke er skyldig, kommer frem. Så du er faktisk ligeglad? Nej, jeg er altså ikke ligeglad, Henrik. Jeg er din forsvar. Jamen, jeg har gjort det. Vil det sige, at... Vil det sige, Henrik, at du gerne vil køre det her som en tilståelsessag? Det vil sige, at jeg har svært ved at forstå. Er du ligeglad? Nu bliver jeg sådan lidt forvirret. Du kan roligt forsvare mig. Okay. Undskyld, jeg er en lille smule oppe at køre lige i øjeblikket. Ja, det er helt okay, altså. Det er meget forståeligt, Henrik. Forstår det godt. Det ryger, ikke? Hvad? De fleste tænder den ene smøg efter den anden. Nej, jeg ryger ikke. Jeg holder op. Er der ikke ved at få pip? Jo.
Jeg har jo set et par stykker i din situation efterhånden. Jeg ved godt, hvad det handler om. Man føler sig ret alene. Det er jo folks verden, der ramler sammen. Og man ved, at alle tænker deres. Og nogen har rigtig travlt med at tænke deres. Det slider. Det der med, at folk også skal i retten. Det er en hård omgang. Ja. Jeg tænker sådan på det. Det kan da godt være, at der sker noget uheldigt rundt omkring. Men man er jo to om det. To? Ja, det sker jo ikke bare ud af det blå. Jeg vil gerne tilbage til min selv. Du har 10 minutter tilbage. Jeg vil gerne tilbage. Det er virkelig dejligt, det er slet ikke det. Det er rigtig dejligt. Elsker du mig? Ja. Gør du? Jeg elsker dig. Og du har ikke gjort det, vel? Jeg går rundt derhjemme, og jeg tænker og tænker og tænker. Undskyld, Henrik. Det mener jeg. Undskyld. Henrik, jeg siger undskyld. Kom, vi skal videre. Ja, vi mangler i den grad lokaler, så vi rydder lige lidt op inden, så du kan være der. Folk sviner helt utroligt. Der er ingen, der vil indrømme, at de gør det, men der må være nogen, der gør det. Ellers ville der ikke se sådan ud.
er nogen, der gør det. Er det en eller anden ny, elegant måde at fortælle mig noget på? Hvad? Ikke noget. Jeg snakker bare. Så irriterer det mig, at folk ikke rydder op efter sig. Ja, det må også være irriterende. Henrik? Der har lige ringet. Hun er forsinket. Hun holder på Helsingør Motorvejen og venter på Falk. Så vi er altså ikke færdige forløbig. Og din datter skal afhøre, så skal du sidde derhen. Så kan du følge hendes forklaring på en monitor. Men som anklagerens kronvidne, så får hun ikke lov til at høre din forklaring. Okay? Mm-hmm. Goddag. Undskyld forsinkelsen. Værsgo, sidde ned. Er du Henrik Christoffersen? Ja. Hvornår er du født? 14. juni 1962. Og du er klar over, at du ikke er forpligtet til at udtale dig i en sag, hvor du selv er tiltalt? Ja. Godt, så giver jeg ordet til anklageren. Tiltalte er anklaget efter straffelovens paragraf 210, jævnført paragraf 222, stykke 1, jævnført stykke 2. For i perioden 2001 til 2002 er han haft samleje med sin datter, Stine Bang Christoffersen, ved 4-5 forskellige lejligheder. Henrik, din datter til politiet forklarede, at du ved flere lejligheder har haft fuldbyrdet samleje eller anden kønslig omgang med hende, da hun var mellem 11 og 12 år. Hvordan stiller du dig til anklagen? Ikke skyldig. Stine, jeg ved godt, det er meget ubehageligt det her, men jeg bliver nødt til at bede dig om at fortælle for os, hvad det var for et forhold, din far pressede dig ud i. Jeg må bede dig om at tale højt og tydeligt. Det skete ikke så mange gange. Min mor tog på kurser. Vi var tit alene, når der skete noget. Men nogle gange, så skete der hvad? Ja. Så kom han ind og kyssede mig. Ja, hvad skete der så? Han kyssede mig mange gange. Og det hele sagde han, elsker mig. Det sagde han mange gange. Men han gjorde aldrig noget om dagen, og heller ikke om aftenen. Det var altid om natten, de gange, der skete. Hvad gjorde han så? Stine, jeg ved godt, det er svært. Så din far troede dig aldrig? Han græd bare og sagde undskyld. Og gik ind til sig selv. Og dagen efter var der ingenting. Hvorfor sagde du ikke til ham, at du ikke ville have det? Det ved jeg ikke. Men hvis ikke han troede dig, hvorfor sagde du så ikke noget til din mor? Eller til nogen andre? Fordi han græd og sagde undskyld. Han sagde, at det aldrig ville ske mere. Stine, jeg kan godt tænke mig at snakke med dig om en anden episode. Da du var 13 år, så kom du i skole med en masse blå mærker og blodskudte øje. Kan du huske det? Ja. Kan du også huske, at du sagde i skolen om det? Stine, du skal svare ja eller nej. Ja. Godt, og så sidder jeg og fortæller om det her. Stine, vil du være sød og fortælle om det?
Jeg fandt på det. Du løg altså? Ja. Du sagde, at det var din far, der havde slået dig med et bælte. Men du var i virkeligheden faldet på din cykel, er det ikke rigtigt? Jeg havde det dårligt. Du har også fortalt en historie om, at din mor havde kræft. Og en om, at din far havde slået din mor, så hun skulle på skadestuen og syg som elvesten, er det rigtigt? Ja eller nej, Stine? Ja. Jeg kan da godt forstå, Stine, hvis jeg tror, du lyver igen. Jeg lyver ikke nu. Nej, du løjer alle de andre gange, ikke? Stine, vil godt lige kigge herover på mig? Er vi enige om, du har løjet alle de andre gange? Er det ikke rigtigt? Der skulle lige en til at tage ud, hva'? Forsvaret indkalder Nina Bang som vidne. Nina, hvad tænkte du, da du hørte om Stines forklaring? Jeg tænkte, nej, ikke igen. Nej, ikke igen. Vi har jo haft alle de historier med Stine. Alle de historier, hun fandt på. Ja. Men der må vel have været noget inde i dig, som tænkte, hvad nu hvis det passer det her? Nej, Nej. Hvorfor ikke det? fordi jeg kender Henrik. Og fordi Stine har de problemer, hun har med fantasi og virkelighed. Ja, så Nina, det vil jeg gerne tale lidt med dig om. Jeg protesterer. Jeg henviser til retsplejelovens paragraf 485, hvor det fremgår, der ikke må føres vidner om vidners troværdighed. Men det må vel sige at være relevant, at sagsøger tidligere har haft meget store problemer med sin troværdighed. Jeg tillader spørgsmålet. Tak. Som sagt, Nina, jeg kan godt tænke mig at tale med dig om Stines omgang med fantasi og virkelighed. Ti kendes for ret. Henrik Christoffersen frifindes. Værsgo, og sid ned. På grund af bevisets stilling og problemerne i vidnets omgang med virkeligheden findes det ikke bevist, at tiltalte har begået de anmeldte overgreb, og tiltalte frifindes således. Tak for det. Det er så lidt sjældent, at anklagemyndigheden anker den slags sager, når det er ord mod ord. Så tillykke. Hvad sagde du? Hvad? Du sagde da forhåbentlig ikke tillykke. Nej, det var måske sådan lidt uheldigt formuleret. Jeg har ikke vundet noget, hvis det er det, du tror. Nej, det er klart. Jeg kan ikke sige til hende, så nu glemmer vi lige, at du fik din far i fedtefadet. Og så starter vi forfra på en frisk, vel? Nej, men det var ubetænkt som af mig. Det er jeg ked af. Det beklager jeg. Det var dumt. Men held og lykke fremover. Farvel. Jeg ringede til hende til institution. Jeg sagde, at vi gerne ville have hende hjem. Jeg sagde, at det selvfølgelig var svært for os, men altså, vi vil gøre, hvad vi kan, for at hun kan komme hjem igen. Jeg sagde, at vi er hendes mor og far, vi er jo hendes forældre, det sagde jeg. Jeg sagde til pædagogen, at vi gerne ville mødes med hende, og så kunne vi jo aftale, hvordan det skulle foregå. Jeg sagde, at vi lige skulle bruge et par dage til at tænke over. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Du kan ikke bede mig om det. Du skal blive liggende. Hvad? Bliv liggende, jeg vil sige noget til dig.
overstået. Ja. Vi skal have Stine igen. Hun er vores datter. Vi skal få hende tilbage igen. Vi skal gøre det godt igen. Det værste er overstået. Flot, det jeg lavede. Stop den, Nina. Tillykke, det er simpelthen stadig rigtigt. Der er enormt mange, der tror, at der er æg i pikhovedet til sidst. Altså pikhovedet, Stop. men det er der ikke. Jamen, vi vil bare... hvis det er, så vil vi gerne hjælpe jer med at fjerne det der svineri. Jeg tror, de har brugt noget, der ikke går ind, eller? Jeg tror ikke, hvis man bruger en tapetit. Det går ind. Så man nærmere være slår i noget rensebenzin eller aceton. Aceton, det tager sgu det hele. Måske er aceton også for skarp. Ja, den skal bare afsoldakeres. Men tak for hjælpen. Hvad fanden, Henrik? Ja, Bent. Kom indenfor, sæt dig ned. Jamen, jeg er sådan set parat til at gå i gang igen. Ja. Hvis jeg da stadigvæk har mit job. Ja, selvfølgelig. Vandskrækkerne har været de er en 4-5 gange tilbage. Så. Kan vi så ikke sige, at du springer ind sammen med Pede? Hvad med mine børnehold? Ja, dem har jeg jo givet til nogle andre. Jeg troede, jeg blev frifundet. Det skal du lige dampe af. Det duer jo ikke, at folk begynder at ævle med alt muligt. Vel? Du må gerne spørge mig, om jeg gjorde det, eller om jeg ikke gjorde det. Nej. Det er helt meget godt lige. Det er et tegn på, at du er uskyldig. Og hun er altså mand klogere end mennesker, ikke? Mm. Du kan aftale noget med Pede. Vi sidder lige inde i stuen. Hej Henrik. Jeg hedder Miriam. Hej Miriam. I er med på min rolle i det her? Ja. Det var mig, der modtog Stine, da hun kom til Sønderbro. Jeg har været hendes kontaktperson under hele forløbet, så jeg er godt inde i det hele. Undskyld. Jeg har ikke fået frokost. Det er helt i orden. Men ja, det er jo svært nu. Det er vi alle sammen med på. Jeg har selvfølgelig snakket med Stine om, hvordan hun ledes. Jeg snakker med hende om, at I meget gerne vil arbejde på, at hun skal hjem og bo igen. Vi vil meget gerne arbejde på det. Jeg har også fortalt hende, at hvis I ikke prøver, så kan I komme til at blive meget, meget ulykkelige alle sammen. Resten af jeres liv. Jeg er lidt flov over, jeg sidder sådan og hugger i mig, og mit blodsukker er helt nede. Hvad siger hun til det? Hvad siger hun? Ja, altså ikke meget, det gør hun jo ikke. Men jeg tror, det ville være godt, hvis I kunne mødes. Måske først dig og Stine, Nina. Ja. Og så måske senere jeg alle tre. Jeg er ikke sikker på, hun vil, men måske. Ja, det tror jeg, vi skal arbejde på.
Peder og Pernille kommer til middag på lørdag. Henrik. Jeg kan ikke engang lide Pernille. Hun er Peders kæreste. Okay. Før vi går ned i den dybe ende af arbejdet, så har vi noget, som vi godt lige vil vise jer. Det er noget, som helt sikkert vil glæde jer. Jeg vil nu bede Peder om at tage en dyb indånding og gå i første stilling. Og så skal I lægge rigtig godt mærke til, hvad der sker. Jeg prøver at dykke Peder lidt. Han kommer op igen. Det er luften i Peders lunger, der gør, at vi kommer op. Nu vil jeg bede Peder om at slippe luften ud. Så kan I se, hvad der sker. I skal kigge på Peder, I skal ikke kigge på mig. Okay, godt. Det skal I alle sammen prøve. Ja. Jeg tør altså godt få hovedet under vandet nu, men jeg tør altså ikke rigtig slippe fødderne. Du skal lige prøve, ikke også? Okay, værsgo. Jeg håber, at vi skal have varm mad bagefter. Vi skal have virkelig varm mad bagefter. Ja, vi har også noget, vi lige skal have afklaret. Sandhedens time. Ja? Jeg skipper skræk julebenet. Skipper skræk? Ja. Jeg ved ikke, om han er julebenet. Altså, han går sådan underligt ned i knæ. Jamen, han er ikke julebenet. Nej, måske ikke julebenet. Eller hvad? Nej, julebenet er noget andet. Nej, han går ligesom ham der fra Marx Brothers, ned i knæ. Hvad siger du, Pernille? Jamen altså, skipper skræk, går han ikke ligesom ham den anden der? Ham hvad han hedder? Ja, ham fra Marx Brothers. Nej, ikke? Nej, nå, jeg kan pludselig ikke finde ud af, hvordan nogen af dem går. Jeg kan altså ikke det her. Jeg klarer ikke en hel aften på den her måde. Ja, det stopper det der. Jeg ved ikke, om Henrik har gjort noget, eller om han ikke har. Altså, Pernille, prøv at høre. Henrik og mig, vi har et virkelig tilfredsstillende sexliv. Altså, vi har meget mere sex, end alle mine veninder har. Jeg kan bare ikke hygge mig og lade som ingenting. Altså, Henrik tænder på mig. Henrik tænder på voksne kvinder. Henrik tænder ikke på børn. Du må da også tænke alt muligt, Peder. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Henrik er min ven. Du går ikke. Hvis du går, så er vi fuldstændig færdige med hinanden. Ej, Henrik, jeg er skide fuld. Se al maden. En lille mad. Den lille mad er ked af det. Hvad? Nå. Hun er lidt meget godt. Hun er lidt meget godt. Det smager fantastisk. Det smager lækker. Henrik, jeg har ringet og sagt, at jeg vil besøge hende.
Jeg kan simpelthen ikke mere. Okay. Henrik. Vi må have vores lille pige igen. Vores lille pige. Vores lille pige. Nej, du. Ellers tak, jeg kan ikke mere. Nej, nu siger vi stop. Jeg prøver, jeg ikke. Så slænger du den hele dagen. Der kan jeg ikke mere. Jeg siger tak, Henrik. Det må du ikke. Stop. Det er vores lille pige. Jeg vil sige tak. Ellers stop, det kan jeg. Ellers tak. Henrik. Hun er en lille pige. Jeg vil have hende igen. Jeg vil have en lille pige. Ja. Jeg sagde nej, tak. Okay, venner. Kommer til at foregå på den her måde. I giver mig jeres hånd. I springer. Jeg hiver jer op til overfladen. Ind til kanten, og dem af jer, der kan, I svømmer selv hen til stigen og op igen. Okay? Det tør jeg ikke. Kirsten, du kan sagtens. Kom. Ej, kom. Gustav, kom. Godt. Fedt. Kom. Ja, det er godt, Berit. Sådan. Yes. Kirsten, sådan nu. Ja, du kan se de andre, de gør det. Det tør jeg altså ikke. Du har fortrydet, hvis du tager hjem, og du ikke får det gjort. Prøv at gå helt ind til kanten, og så til Henrik i hånden. Jeg kan ikke. Ja, du kan se de andre, de gør det. Nu springer der, Kirsten. Sådan. Vi skal nok få fat i jer. Er du okay? Det var godt, Kirsten. Det var godt. Der skete ikke noget. Okay? Hvad? Skal vi ikke gå ud og bowle eller et eller andet maskulin her en eller anden aften? Bowle? Ja, eller et eller andet. En gammel at dørpæde? Ja, et eller andet. Så kan drikke eller sådan noget. Gider du godt lade være med at afvise mig? Bowle? Ja, jeg er sådan set din ven. Jeg er lige fyret min kæreste på grund af dig. Jeg skulle ikke nogen grund til at lade sådan om, jeg ikke eksisterer. Altså, jeg skal til at være taknemmelig at komme helt ud af bowle. Det er ikke sagt noget. Jeg forventer ikke, at nogen festfyr. Så bare ikke der er nogen grund til at afvise mig. Så jeg gør lige, hvad fanden jeg har lyst til. Så jeg kan lade være med at gå ud af bowle lige så tosset jeg vil. Hvad har jeg sagt eller gjort, når der har været forkert i hele det her? Jeg ved, hvad du tænker. Hvad er det, jeg tænker? Det samme som alle de andre. Og hvad er det? Hvorfor kravler du ikke bare tilbage til Pernille og siger undskyld? Sig, du tog fejl. Hun havde ret. Kom nu med det, Henrik. Hvad er det, du siger og tænker på? Hun havde ret! Han svin! Kom nu, Henrik. Hvad er det, jeg tænker på? Er du rolig? Jeg har været sammen med hende i dag ude på Sønderbro. Jeg har tudet, og det er hun også. Jeg har sagt, at du har det meget svært med hende lige nu. Det var meget følsomt set, er der? Hun er din datter. Det ved jeg godt. Jeg sidder over for hende, og jeg ved ikke, hvem hun er. Jeg ved ikke, hvad der sker i hende. Det er et godt spørgsmål. Og jeg aner ikke, hvad der sker i dig. Min datter får dig smidt i fængsel. Hun trækker os gennem en retssag. Jeg kender ikke min datter. Jeg kender ikke dig. Den anden dag var du lige ved at slå løs på mig.
2 mennesker, som jeg har brugt mest tid sammen med i mit liv. Jeg har været med jer alle mulige steder på alle mulige måder, og nu sidder jeg, og jeg tænker, hvem er I? Det kender jeg ikke. Hvem er I? Jeg forlader dig, hvis du ikke vil mødes med hende. Det kan du tro, jeg kan. Du har pligt til at tilgive din egen datter. Og hende og fængselsbetjenten, der mordede sig, hvor jeg ikke kunne være sammen med de andre fanger uden at få tæsk. Pligt. Det er din pligt. Det er godt mit job. Det er meget muligt, men det er din mere. pligt. Alle taler Du om er mig. nødt til at tage imod hende. Hvorfor? Fordi... Fordi sådan er det at være far, mor og børn. Vi skal tilgive hinanden. Lige meget hvad? Lige meget hvad? Lige meget hvad? Ellers forlader jeg dig. Du skal lige tale med mig en gang. Ja, det kan godt huske mig. Jeg er Stines far. Ja, men du kan ikke bare sådan kontakte mig her ved min bil. Det kan du simpelthen. Undskyld, er du bange for mig? Altså, det er min pligt at indberette de her sager. Tag det roligt. Jeg slår ikke. Jeg slår ikke på nogen. Jeg stiller mig her, okay? Så kan vi snakke. Du ved godt, at Stine hun har haft det svært. Du ved også godt, at det er ikke alt, hvad hun siger, der passer. Nej, men det er min pligt at indberette de her sager til de sociale myndigheder. Det må stå i hendes journal. Eller hvad fanden det nu hedder. Der må stå et eller andet med, at hun nogle gange lyver. Det er som om man som skolepsykolog kan sidde og høre på det. Du har ødelagt mit liv! Tag det roligt. Jeg er her bare for at fortælle dig, at det her, det handler om mennesker. Ja, det ved jeg godt. Jeg er et menneske, og det kan godt være, at du har ment det godt. Men du har ødelagt mig. Du har ødelagt min kone. Og jeg tror også, du har ødelagt Stine. Lige ind til højre. Er i stuen? Jeg ved ikke, hvordan vi skal gøre. Stine har vist en mening om det. Er du sikker? Stine vil gerne have, at jeg går, og at I snakker sammen alene. Uden mig. Det lyder da godt. Er du sikker, Stine? Ja. Så kører jeg igen. Hvis vi skal nok køre hende tilbage. Hun har fået en taxavogn. Ja. Men Stine, så går jeg. Ja. Vil du ikke sidde? Jeg havde tænkt, at vi skulle se på billeder. Bare for at starte et sted. Jeg har jo billeder af det hele. Og der er mig og
dig og far og os alle tre. Er vi i Legoland? Eller i Tivoli, tror jeg. Og sommerhuset. Og lige se de billeder. En af dine fødselsdage. Mig, der lavede kagen. Eller måske, det kunne også have været far, der har lavet den. Og skiferie. Ej, vi har været på 5 skiferier. Og første gang løb du hurtigere end mig, og anden gang der løb du hurtigere end Henrik. Se. Vil du ikke kigge på dem? Jeg tror, du skal gå. Mig? Jeg vil se det gå. Vist. I kan sige, at jeg holder mobilen tændt. Jeg kører en tur, og I kan bare ringe. Jeg har været i fængsel. Jeg sad i isolation for ikke at få tæsk af de andre. Alle nede i svømmehallen, de ved, hvorfor jeg har været væk. Jeg kan ikke beholde mit job mere. Alle folk, de kigger på mig. Jeg ved ikke, om mor og mig, vi kan blive sammen. Og det kan godt være, det er skønt for dig at bo på døgninstitution, men jeg tvivler. Så... hvad siger du? Jeg er din far. Jeg er din far. Jeg hedder Henrik. Husk dengang, vi havde fået det hjem fra hospitalet. Virkelig, virkelig tydeligt. Det lå i sådan en lille bog lige ved siden af sengen. Jeg kan huske, jeg slog øjnene op midt om natten. Kun halv vågen og helt fra den. Og så tænkte jeg, hvad er der sket? Lige i et øjeblik, der kunne jeg ikke huske det. Men så kom det. Jeg havde fået en datter. Jeg var en voksen mand med mit eget barn. Det tænkte jeg. Det gik så op for mig, at jeg skulle passe på det resten af mit liv. Jeg var helt rædselsslagen med tanken om alle de ting, der kunne ske med dig. Der kunne ske så mange rædselsfulde ting med barnet. Jeg har fulgt dig til vuggestuen, jeg har fulgt dig i børnehaven, jeg har fulgt dig i skolen. Jeg har stået med dig og lært dig at se først til den ene side, og så til den anden side, før du skulle gå over en vej. Jeg har lært dig at svømme, kan du huske det? Du var ved at omkomme og grine første gang, det gik op for dig, du kom fremad selv. Du grinede, du var helt forpustet, du kunne slet ikke stoppe igen. Jeg kunne blive
blive sådan her resten af aftenen, jeg kunne. Ja. Jeg kunne fortælle om 1000 ting, vi to har lavet sammen. Det var i Malaga, du fik den største vaffelis, jeg nogensinde har set. Se. Det var den der lille fjollede hund, der fulgte efter os en hel dag oppe i sommerhuset. Der var en hel dag på stranden, der opførte den sig, som om det var vores hund. Vi legede, det var vores hund, og gav den navn. Du fortrød hele tiden. Du fandt på nye navne. Til sidst så løb den sin vej. Du græd. Og jeg trøstede dig. Sådan var det, Stine. Sådan var det med den hund, vi legede, var vores hund. Du kan ikke sige, at jeg ikke elsker dig. Det kan du simpelthen ikke sige. Men man er to om det. Vi var to om det. Du morede dig med at gå i bad. Sidde hos mig inde i stuen på den der måde. Du morede dig med det. At sidde på mig. Jeg skulle se dine bukser, hvordan de sad. Du viste dig frem, Stine. Og den aften, du havde drukket første gang, hvor hende der moren kørte derhjem, der grinede du, da jeg tog tøjet af dig. Du kildede mig på halsen og klyngede dig ind til mig. Det gjorde du. Du sagde ikke nej. Ikke en eneste gang. Du sagde ikke noget med, at jeg ikke måtte. Du trak bare vejret, som om du kunne lide det. Du glemte at fortælle dem, du kunne lide det. Jeg troede, du kunne lide det. Hvad skulle jeg tro? Nu kigger alle på mig og tænker, at jeg er et svin. Alle jeg kender, også alle mulige jeg kender. Der går svin. Sikkert et svin. Forbandet svin. Jeg elsker dig. Også nu. Jeg elsker dig. Og det ved du godt. Du ved godt, jeg elsker dig. Og du ved godt, jeg er ked af det. Jeg siger undskyld. Undskyld. Jeg fortryder jo. Jeg siger undskyld. Hvad skal jeg gøre mere? Jeg kan jo ikke gøre andet end at sige undskyld. Jeg var ikke mig selv. Hvad skal jeg gøre mere? Bare sig, hvad jeg skal gøre, så gør jeg. Undskyld. Er hun gået? Ja. Hvorfor ringede du ikke efter mig? Jeg skulle lige have lidt luft. Jeg tror ikke, hun er klar. Det gik ikke godt. Ikke så godt. Ikke så godt. Hun er ikke klar endnu. Hun har det ikke godt. Hun har det virkelig ikke godt, Lena. Jeg har købt cigaretter. Vi har gået om lov. Jeg tror, vi skal til at starte igen.
du ikke savnet det? Ja, vi må bare prøve igen, Henrik. Altså, på et eller andet tidspunkt må vi jo bare prøve igen. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Skal vi prøve igen? Jeg tror bare lige, vi skal lade hende være lidt. Jeg tror simpelthen ikke, hun er klar. Tak. Det skal du ikke sige, du har ret. Du har helt ret. Man skal tilgive. Det skal man. En pligt. Skal vi gå ind? Så lige jeg sidder lidt. Her? Jeg sidder lige lidt. Skal jeg sidde med dig, eller? Jeg vil egentlig helst være lige et øjeblik. Ikke noget. Jeg tror, du drømte. Ja. Noget uhyggeligt. Jeg ved ikke engang, hvad jeg drømte. Hvad sker der? Nogle børn, der grinede. Jeg ved ikke rigtig, hvad de grinede af. Jeg kan ikke se det mere. Jeg tror, jeg ringer til hende. Nej. Bare lige ringer. Hør, hvordan hun har det i dag. Nej. Hvad mener du? Jeg skam hendes psykolog, jeg kan huske det der med trolden. Det der med trolden? Jeg tror nu, hvad det var, den hed. Hvad snakker vi om? Jeg kan ikke mere. Hvad kan du ikke mere? Jeg vågnede en nat og opdagede det. Henrik? Jeg kan ikke mere. På en måde var det en lettelse at opdage, at jeg gjorde det. Du skal lige gå væk fra mig. Gå langt væk. Gå lige langt væk. Nina! Du skal ikke tale til mig. Nina, kig på mig.
toilettet. Nina, kig på mig. Det er mig, Henrik. Du må ikke være så tæt på mig, det vil jeg ikke have. Jeg vil ikke blive udsat. Nina! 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 De sætter mig i fængsel, Nina. Nina, de sætter mig i fængsel. Ja. De andre fanger, de vil spytte på mig. De vil spytte i min mad. Ja. De hælder kogende vand på mig. De tæsker mig på værkstederne. De tæsker mig sønder sammen. Jeg kommer aldrig til at få fred, Nina. Du må ikke. Jeg er helt alene i verden. Jeg er helt alene i verden, hvis du går. Du må ikke gøre en ting. Du ringer selv. Det kan jeg ikke. Du ringer til dem og siger dit navn. Jeg kan ikke. Så fortæller du, hvad det er, du har gjort. Det kan jeg ikke. Det kommer du til, Iman. Det kommer du til. Vil jeg ikke nok kalde på en voksen?